I work for institutionen, og tusind tak, fordi jeg måtte komme. Jeg kan genkende en del ansigter. Husum er jo lidt af mit som hjertebarn, fordi jeg har jo været opstillet her i så mange år efterhånden. Jeg kommer her meget gerne, og jeg kommer også gerne for at møde mennesker der, hvor de er i øjenhøjde. Og ikke mindst prøve at hjælpe så godt jeg kan med de muligheder og de midler, jeg har. Jeg er meget stolt af, at der på trods af, at en gang imellem, så bliver der jo skrevet rigtig mange ikke særlig pæne ting om os ude i pressen. Og jo, vi har også udfordringer herovre, men alligevel har vi også rigtig, rigtig mange fantastisk ressourcestærke ildsjæle. Og jeg vil gerne fremhæve en af dem. Ikke kun fordi hun er min veninde, men også fordi jeg virkelig, virkelig værdsætter hendes arbejde. Aihua er virkelig, virkelig en ressource herude i kredsen. Jeg kender ikke nogen mennesker, der underordnet, om det er koldt eller varmt, om det er mørkt eller dag. På trods af, at hun til tider også har det svært, på trods af sin sygdom, så går hun ud og hjælper, og hun har virkelig gjort en stor forskel herude i området. Så jeg vil gerne lige, inden jeg fortsætter, bede jer alle sammen om at give Aihua et kæmpe stort hånd. Første gang hun laver sådan en, hun starter jo nye traditioner hele tiden, og det er julearrangement, det er jo første gang, det er femte gang, som Aihua sagde. Hvilken fantastisk ressource at have, at man 5 år i træk kan samle så mange mennesker, og ikke mindst få nogle sponsorer til at kunne holde det arrangement. Det kræver en meget, meget stærk kvinde, og det er Aihua. Jeg vil gerne sige lidt omkring nogle andre ting, som sagt. Det sociale hele området ligger mig meget, meget nært. Jeg har faktisk gerne ville overraske jer, fordi siden vi sidst har set, så er jeg blevet mor til en lille pige på 9 måneder, og jeg ville gerne have taget hende med, men hun vågnede ikke, hun blev ved med at sove, så tænkte jeg, så måtte jeg hellere, fordi ellers kom jeg for sent. Men lige har hende til gode til at se næste gang. Men det er også bare for at vise, at jeg føler mig virkelig hjemme, når jeg er her, og jeg vil også gerne have delt min glæde med jer netop ved at have været mor siden vores sidste møde. Frivilligt arbejde er ikke bare noget, man skal tage på givet. Det kræver, at mange af de mennesker, der gør en forskel, de går på kompromis. De tager den tid fra deres familie, de tager den tid fra deres venner, for at lave og gøre en forskel for alle jer. Så værdsæt det virkelig meget, at det, der bliver lavet for jer i dag. I kender mig en lille smule, men ja, det gør I, gør I ikke det? Jo. Men en af de ting, som jeg arbejder også rigtig meget med, det er blandt andet frivilligt arbejde. Og i al den tid, jeg har været aktiv som politiker, så har jeg selvfølgelig med stor glæde deltaget i alle de arrangementer, jeg kunne herunder. Hvad enten det var en hurtig, der arrangerede det, eller nogle andre grupper. Fordi jeg synes, det er så vigtigt at sende et signal om, at politikere, det er ikke bare nogen derude i sådan lidt udenfor, som en gang imellem kommer. Men politikere, det er faktisk nogle almindelige mennesker, ligesom jer, der kan møde jer, som sagt, i øjenhøjde, og kan snakke med jer om jeres udfordringer, jeres problemer. Og det har jeg bestræbt mig på at gøre i al den tid, jeg har været aktiv politiker her i kredsen. Jeg er meget stolt af at være kandidat herude, fordi et eller andet sted, det repræsenterer jo det mangfoldige København, som vi er. Vi er meget forskellige, med forskellige hårfarver, med forskellige aldersgrupper, med forskellige præferencer, og sådan skal det også være. Det er jo det mangfoldige København. Men vi skal selvfølgelig også huske at respektere hinandens forskellighed. Der er nogen af os, der fejrer jul, så er der nogen, der ikke fejrer jul. Det er okay. Der er nogen, der fejrer Eid, så er der nogen, der ikke fejrer Eid. Der er nogen, der kan godt lide at gå med rødt, andre kan godt lide at gå med blåt. Med blåt, det er også okay. Min pointe er, at vi skal også kunne lære at respektere hinandens forskellighed. For hvis vi ikke respekterer hinandens forskellighed, jamen så når vi ikke at komme i dialog med hinanden. Så derfor er det endnu en stor, med stor, stor glæde, at jeg kan se alle de her forskellige mennesker mødes her i det her kirke og fejre et julearrangement. Det er jo helt fantastisk. Det viser jo, at vi kan godt dele hinandens kultur uden at pege fingre af hinanden. Det er enormt vigtigt. Og jeg er meget glad for at være med i dag. Som I ved, så har jeg været aktiv i politik. Jeg har været inde på Christiansborg. Jeg håber, at næste gang vi mødes, at så kan jeg repræsentere jer i Københavns Kommune. Fordi det er der, at jeg kommer til at forhåbentlig arbejde. Jeg kandiderer nemlig til borgerrepræsentationen. Så en anden bøn, inden jeg afslutter min tale her, det er, når der kommer valg, enten det er lokalvalg, eller folketingsvalg, eller
regionsvalg, så gå ud og bruge jeres stemmer. Det er enormt vigtigt, at jeres stemme bliver hørt, også ude i det politiske liv. Men jeg vil ikke tage mere af jeres tid. Jeg vil sige tusind tak, fordi jeg måtte komme, og det er dejligt at se jer. Jeg vil allerede nu ønske jer alle sammen et glædeligt jul og et rigtig godt, fredfyldt nytår for os alle sammen. Tak, fordi jeg måtte komme.